Og så kommer der så lige lidt hjælp her til, hvis I ikke kan finde ud af, hvordan I skal lave de her opgaver med at finde ud af, hvornår folk er døde, ud fra deres kropstemperatur ved fundet der, hvor man finder dem. Ja, lad os prøve at tage den første opgave her. Der står der, at en gammel dame er fundet død i en opgang, og hendes temperatur måles kl. 16 til 24 grader Celsius. Hvad tid døde hun? Ja, omgivelsestemperaturen, den er også givet her. Den er givet til 15 grader Celsius, og det er drønvigtigt, fordi at det der sker, det er, at når en krop afkøles, så afkøles den med en hastighed, der er afhørt af, hvor kolde omgivelserne er. Det kan man næsten også godt fornemme selv, ikke? Hvis det har været minus 15 grader, man ligger udenfor, så dør man nok hurtigere, eller afkøler man nok hurtigere, end hvis man har ligget udenfor, og temperaturen har været 12 grader Celsius. Lad os prøve at starte med at finde den ting, som vi skal bruge til at lave opgaven. Det er den her graf her. Grafen den viser ud af x-aksen tiden i sekunder, og så måler den kropstemperaturen i grader Celsius op af x-aksen. Og hver af de her kurver, der er her, de svarer til afkølingen ved en bestemt temperatur. Og det skal altså lige siges, at det her det er altså gange 10 sekunder, så det vil altså sige, at herude det er 40.000 sekunder i alt. Nå, lad os prøve at tage det eksempel fra før. Hvis vi går tilbage her, så skal vi finde den afkølingskurve, der svarer til 15 grader Celsius. Den har sådan en varm orange farve her. Jeg går ud fra det, denne her i midten her. Den ligger også nogenlunde i midten her. Så selvom at nogle af farverne godt kan ligne hinanden, der er vist heller ikke nogen andre, der er orange. Nej, det er der ikke. Men der er nogle af de blå, hvor man godt kan blive lidt i tvivl. Så kig efter rækkefølge. Her der er der sådan en orange linje her, og den viser simpelthen, at hvis vi nu starter heroppe, hvor der er 37 grader Celsius, altså kropstemperaturen, at hvis en krop ligger og ikke har nogen processer ind i sig, der gør, at den bliver holdt varm, så vil den ved 15 grader Celsius afkøles på den her måde langs den orange linje her. Sådan der. Det vil altså sige, at efter 20.000 sekunder, der vil temperaturen for den her være omkring 16 grader. Nu skal I så lige vide, at de her grafer her, det er altså nogle, jeg bare lige har siddet og bikset sammen efter den Newtons afkølingslov, og der er lidt med afkølingshastigheden, der ikke er fuldstændig rigtig. Men det man så går ind og gør, det er, at man går ind og siger, da hun blev fundet, der var temperaturen 24 grader på det her lig, den gamle stakkels dame. Så vi går ind og finder 24 grader herover, kropstemperatur 24 grader, og det er lige her. Der går vi ned på x-aksen, og der finder vi altså, at der er gået 1000 og 1100 og 1150, det vil sige 11.500 sekunder her. Og hvis vi så går tilbage til opgaven, så står der, at hun blev fundet kl. 16, og hun er nu 24 grader, men der er altså gået 11.500 sekunder siden kl. 16, eller indtil kl. 16, så nu skal vi regne 11.500 sekunder tilbage. Og på en time, der er der så de her 3.600 sekunder, så nu er det altså der, I bare skal gange op, og så trække fra de 16, fra klokken 16 der, og for at finde dødstidspunktet. Så altså, ind på grafen, find den temperatur, som man skal bruge her, 24 grader, find ud af, hvor lang tid er der gået her i sekunder, og så skal jeg altså trække det fra. De andre opgaver bliver en lille bitte smule sværere, og der er nogle af dem, hvor at for eksempel den her opgave C, hvor I skal springe lidt mellem graferne. Men det finder I nok ud af, når I kommer så langt. Ja, det var det.